Hej, hvordan går det? Jeg er Pebbles, og jeg vil lige hurtigt vise jer, hvordan det er, man laver et transparent Counter-Strike source spray. Jeg laver lige en ny. Jeg sætter den bare 500 til 500, eller 500 gange 500. 72 RGB color, 8 bit og transparent. Sådan. Fedt. Sætter lige hurtigt noget tekst ind. Ja, det skal så lige nævnes, det er Photoshop, hvis I ikke lige helt var klar over det. Og den der. Her har vi vores tekst. Sådan der. Og så skal man trykke herop. Eller, du kan selvfølgelig selv sætte, hvad det er, du vil have ind. Det der, vi gør nu, det er til Counter-Strike Source. Så vil vi fjerne baggrunden. Så der ikke er nogen baggrund på det her tekst der. Hvis vi sætter den ind nu, så vil der være sådan en hvid baggrund eller sådan noget. Men vi sørger for, at det kun står tekst, når der man sprayer. Så vi går op i Select, Load Selection, og der trykker jeg bare OK. Så Save Selection, og så bare OK igen. Sådan. Nu har vi det her. Så går vi ind under Channels, og så trykker vi den her til. Den her alpha her. Og det lyserøde her, pink noget, det er hvad, som det er, der skal blive transparent, altså usynligt. Så når du har gjort det, så kan du bare gå op på Save As, og Target. Så kan du bare gemme den, og så kan du uploade den til Steam, så du kan bruge den i Garry's Mod og Counter-Strike Source 1.6 og Condition Zero. Det er pisse nemt. Det var alt. Tak fordi I så med.